efter! Sæt ham! Kaster, her er Pollux! Diamantformation! Luftmål, akter! Åbn ilden! Læg tog op! Velkommen ombord, admiral. Tak. Hvor herre bevares. Mænd i uniform. De er indbilske, selvglade, og så er de dumme. Nu opfører du dig ordentligt i aften, og lad være med at ødelægge noget. En sailor går i land. Så vi man aldrig hvad der kan ske. Langs med hele kajen vinker glade piger siger. Skubbe de bøje, ebbe web. Hold op. Du er træt. Nej. Jo, du er. Nej. Nu skal jeg køre dig ned til skibet. Hej! Jamen! Hva? Vi er nok kommet til søs, hva? Hvor i alverden kommer du fra? Dernede fra. Det var du ikke, da vi sejlede. Jeg havde gemt mig. Gemt dig? Ja. Kan du så komme den vej? Hvad ligger de? Det er kvinder ombord. Det farer mig vel. Situationen er ikke uden muligheder. Det er pigen åbenbart heller ikke, hva? Var det gårs, du sagde? Ja! Hvad i alverden bilder du dig ind? Det skal jeg vise dig! Vil du gifte dig med en søofficer? Ja! Skal jeg sgu nok vise dig, hvor skabet skal stå, min søde pige?